Ja, det skal ikke skide godt hver dag, men i så fald velkommen til Dr. Dyrmans rapportager. Jeg har Dr. Dyrmand med stumt D, og i dag skal vi se lidt på forskellige arter, der lever i Vejen Gymnasium og HF, og det bliver skide godt. Vi står faktisk lige i nærheden af det. Indgangen er herovre, hvis I lige vil følge med. Bare kom med. Skide godt. Nej, prøv at se her. Det vi har her, det er, vi har den skoløse pedel, hvor pedellen simpelthen bevidst vælger at lade være med at gå med sko og bare tage i stedet for. Simpelthen bare fordi han er lidt mere mandig end andre andre. Det er noget med territoriet eller sådan noget. Vi skal lige passe på, hvis I møder, og vi skal ikke lige virke alt for mandlige. Yes. Jeg kan lige prøve at tage en smagsprøve en gang. Lige zoom ind her, så I kan se. Yes, det er en pedel, der er gået her. Så jeg gætter på, at vi skal ind den vej der. Så vi vil gå derover nu. Yes. Ja, der var sgu heller ikke lige nogen dernede. Håber lidt på, at der var nogle tredje lande, de hernede og lavede et eller andet. Men nej. Hey, hvad er det for en lyd? Jeg synes, jeg kan høre et eller andet. Det er en hipstergruppe. Kom her. Det er en meget, meget sjælden gymnasieart. Det er ikke alle, der har, men det ser ud til det. Det er en hipstergruppe, gør. Det er, de går meget i flokke, og de danner grupper sammen med andre hipster rundt omkring gymnasiet. Så I kan se derovre nu. Som om de etablerer sig. Hipster er meget, meget gode til at kommunikere med hinanden. Og det er gode ved den art, men det er sjovt, fordi de kan stort set ikke købe tøj. Fordi at store simpelthen ikke har så rare tøj, som de går meget godt i. Vi kan prøve at gå lidt tættere på dem. Vi er nu helt tæt på hipstergruppen. Og det sjove er, at de lægger godt mærke til, at man er her. Men de gider ikke at snakke med en. Men prøv at zoome lidt ind på dem. Det er et smukt syn. Men jeg tror, vi vil gå videre og se på nogle andre arter. Yes. Jeg står faktisk lige og venter på en ny art til at komme gående forbi. Jeg tror faktisk, der kommer sgu en fabulous gruppe gående. Jeg kommer lige bagved dig. Lige der. Vi sidder inde i en klasse nu, hvor FAB-gruppen er, også kaldet Fabulous-gruppen. Det ser ud til, at der kommer en nedad ind nu. Ja, det er en hej hætter. Piger, jeg glemmer! Det er næsten ligesom diamanter for dem. Og så siger de, så glimmer de simpelthen hinanden. Og det er rimelig fascinerende at se på, for der simpelthen er så mange farver, og det er faktisk ret smukt. Yes. Man kan bare se på det hele dagen. Det er så smukt. Jeg tror lige var en tredje eller et eller andet. Vi skal se lidt på HF'erne nu. Det vi ser, det er, at vi ser en gruppe af HF'er sidde lige dernede. De sidder og snakker om, hvad HF'er nu snakker om. Vi er også ligeglade. Men vi vil prøve et lille eksperiment. Jeg har noget Suncola, og det er en meget, meget velset form for drikkelse her på skolen. Især HF'er, og de vil faktisk slå ihjel for at få en Suncola. Så vi vil prøve at se, om det er rigtigt, og prøve at se, om de vil slå hinanden ihjel. Men hvis du lige gider at komme med. Pas på, du ikke falder. Nu er vi forholdsvis tæt på. Det gør det. Nu åbner vi der. Og så kaster vi den, og så ser vi, hvem der får den først. Og så ser vi den i kæmpe. Så vi kan se, så de kæmper rigtig meget om. Nu er han så blevet konge, han er alfahan. Så vi kan lige... Yes. Sådan der. Så får de simpelthen
Folk har simpelthen givet op, og nu drikker han den i sejr. Og det er simpelthen ham, der er alfahanen lige nu. Vi kan lige, ja. Undskyld. Se, nu sætter sig igen, og de etablerer sig som før, og det er som om, at intet er helt. Og han mister faktisk sin post igen. Nu skal I til at spille, ja. Det er, nogle gange så har de fin motorik. Vi slutter herfra, for det bliver helt vildt, vi begynder at smadre ting og sådan noget. Yes. Velkommen tilbage. Vi skal se lidt på nogle HF'er nu, og det bliver lige om lidt, at de kommer. Skulle de meget gerne, fordi jo, de kommer for fint til. Kom her. Vi ser HF'er, der kommer gående, og de skal ind til timen. Så skal de er faktisk kendt for ikke at have en særlig høj IQ, så lige åbner døren, det kan de måske ikke helt finde ud af. Du kan se, at de prøver at finde ud af det nu. De prøver virkelig. Det virker ikke for dem. De prøver at lytte, de prøver at snakke med døren. Det er rimelig spændende. Det virker ikke helt for dem. De prøver simpelthen at smadre døren med sig selv. De kan ikke komme til team, så giver de simpelthen op, fordi de kan komme ind til teamen. Og det er jo et problem, fordi at, det gør simpelthen, at de får rigtig meget fravær. Og lærerne kan ikke forstå, hvor de bliver af HF'erne. Det er kun i frikvartererne, man ser dem, og det er rimelig farligt faktisk. Det er jo godt nok 30 hår her. Ja, det er Dyrmand her. Første G'erne, eller første B, har hjemmestavn herinde i lokal 22. Og vi vil se på, hvad de laver sådan i deres skole. Hallo? Gå lige og tjekke. Det er faktisk rimelig koldt. Som I kan se, at så er eleverne kan simpelthen ikke klare den kulde, som er herinde. Og I kan se, at vi har spillerne herovre. Der er simpelthen ikke noget, der kan stoppe dem fra at spille deres skide LOL og World of Warcraft. Hvis vi går herover, så kan vi se, at andre tager simpelthen udnytter rygerne og simpelthen tænder for lightere, hvis de lige kan finde det lidt. Vi kan se, at det er bare den lille smule varme, de kan få. Det er bare helt perfekt. Så vi kan se, at de sætter sig i grupper og simpelthen laver det mest kedelige, der er matematik. Kæft, det er koldt. Men ja, I kan se, at ja, det er sgu en dygtig klasse, de laver deres lektier. Hvis vi har hernede, vi ser, at drengene simpelthen får mere kærlighed for hinanden, når de er i kulde. Som I kan se her, de holder sgu sammen. Skide godt, drenge, bliver bare ved. Og så har vi en gruppe af piger herovre, og vi har en gruppe af piger her. Og du skal passe meget på med, hvad du slikker på, for ellers så sidder din tunge sgu fast. Ja. Men I kan se her, at de sidder rigtig og fryser alle sammen, og det er faktisk lidt noget værre noget. Jeg hører faktisk, at de har klaget til inspektøren om, at de skal have noget mere varme på. Så må vi se, om det kommer igennem eller ej, for vi skal nødig miste vores første gear. Det er jo trods alt en meget, meget truet tyre. Men I kan se her, der gør de det igen med lighteren. Det er en meget, meget kendt ting. Det virker ikke, så det kan måske være, at de dør næste gang med. Men nu vil vi smutte ud og se på nogle andre arter.